Ja, udover at jeg har skrevet en bog sammen med Mikkel, så har jeg også arbejdet 10 år i forsvaret, både som professionel soldat, og som både Afghanistan- og Mellemøst-analytiker. Og der har jeg så i sagens natur arbejdet med islamister, altså med folk, der mener, at samfundet skal styres efter forskrifter, der er fundet i Koranen og Sunnaen, sådan profet Muhammeds gerninger. Og den lære, jeg synes, jeg har kunne tage med derfra, har været, at som jeg ser det, så har den mest succesfulde samfundsinstitution i Mellemøsten igennem mange tusind år har været imperiet. Det har været nogle meget store multinationale politiske enheder, som i sagens natur har været nødt til at udvise en vis form for tolerance. Ikke af lyst nødvendigvis, men fordi det simpelthen ikke har været muligt at ensrette så mange mennesker trosmæssigt og etnisk ikke mindst. Det, som der så har været de sidste par hundrede år, har været forsøget på at opbygge nationalstater i Mellemøsten. Og det er ikke gået overvældende godt, så er det mange steder. Det, der sker i Iran i 79, det er, at politisk islam kommer på dagsordenen på en helt anden måde. Og det er et shiitisk islamisk land, men det viser også, at verdens sunnimuslimer, at det faktisk er muligt at lave en politisk indretning, der baserer sig på islam. Og det skræmmer også rigtig mange sunnimuslimer, at shiaerne gør det her. Så det sådan fører til det, jeg tror er, eller jeg vil betegne som den store sunnimuslimske awakening, eller sådan opvågning. Og det tror jeg faktisk, at nu er jeg selv historiker, jeg tror, at når flere hundrede år historikerne skal kigge tilbage på vores tid, så vil det være det, der definerer vores tid. Det vil være den her store sunni, primært arabiske, men sunni-muslimske vækkelsesbevægelse. For det er sådan i dag, at politisk sunni-islam, det er den mest motiverende og samlende ideologi, muligvis, der er i hele verden. Samtidig så er det også en ekstremt heterogen, forskellig religion. Det kan være svært for os, som har en kulturkristen baggrund at forstå, fordi vi er vant til, at både den katolske kirke har et hierarki, og det har vores protestantisme jo også i form af folkekirken. Det har man ikke på samme måde i islam, man har det til dels i den iranske variant, men sunni-islam, som er 80% af det, har man overhovedet ikke det samme form for struktur. Så sådan som jeg ser det, så er islam i dag faktisk meget splittet, både i forhold til sekter, men også i forhold til etniciteter. At selvom folk kan på overfladen abonnere på den samme variant af islam, så er de meget splittet af, hvilken etnicitet og hvilken national herkomst de også abonnerer på. Så der er rigtig mange af de her forskellige identitetsmarkører, hvor islam så er den mest samlende. Det, som er anderledes, tror jeg, i Mellemøsten end i forhold til Europa for eksempel, det er jo i høj grad, at hvis du går 400 år tilbage i Europa, så havde vores styre jo sådan set en tilsvarende heterogen karakter. Der var det mest succesfulde politiske enhed jo også en form for imperie, altså sådan en form for fyrstestater, som egentlig ikke blandede sig nødvendigvis så meget i, hvad folk, eller i hvert fald ikke havde evnen til at ensrette folk. Men så fik man så 30-årskrigen, der gjorde, at vi groft sagt fik de her nationalstater, hvor folk nogenlunde mente det samme og havde den samme etnicitet. Det har man ikke på samme måde i Mellemøsten. Så jeg tror også, at nogle af de processer, der foregår i Mellemøsten i dag, det er processer, der faktisk minder lidt om det, som skete i Europa i 30-årskrigen. Men det er også derfor, jeg ser sådan set, at den konflikt, som kommer fra Mellemøsten i dag, den er i højere grad en inter-muslimsk konflikt. Det er i højere grad muslimer, der har en konflikt med andre muslimer, om hvordan man skal fortolke islam, om hvordan det skal operationaliseres. Og det tror jeg igen kan være svært for os her i Vesten at forstå, fordi vi har en tendens til at opfatte vores egen rolle i det her, som er alt for markant. Men i virkeligheden spiller vi faktisk ikke en særlig stor rolle. Det er primært en konflikt imellem forskellige fortolkninger af islam, som der foregår. At man kan sige, at der foregår nogle tektoniske skift i Mellemøsten de her år, og det er så bølgeskvulpene, som vi mærker herhjemme. Tak.